Kapsalasen 2018. Skål! Skål! Så er vi ved at være klar. Og vi ved jo så også, hvad... Det, der skete, det var, Anders, hvad var den tekniske obstruktion? Jamen, det er jo studenterforeningen igen. Studenterforeningen har altså været væk i 7 år, men vælger også at ikke kun møde op lidt sent til heatet, men også glemme bunden til selve båden. Ja, de havde glemt at rydde den op for sidst, men nu er de med bunden i båden. Og med et øjeblik, vi skal lige have Profus klar også. Deres båd hedder Otto Børsten 2.0, tilhører Apollonia. Studenterlagets båd hedder, ja, hvad hedder Fugl, så vidt jeg kan se. Fugl. Og jeg kan simpelthen ikke se navnet på Biceps Maximus. Ja, men det er et imponerende skue, mine damer og herrer. Vi er nu klar til at sætte heat nummer 2 i gang. Vi tjekker lige, at alle holdene er klar. Er I klar? Er der nikket? Ja, der virker klar. Modtaget, så tæller vi ned. Det er på go. Vi går den hedder 3, 2, 1, go! Og et sindssygt udlæg. Profus var nummer 1. Ja, kom bare syd. Men lille fugl fra studenterlaget kan muligvis... Det er Profus, som kommer først op, men med studenterlaget i hælene. Som de sidste, og så drikkes der. Og der snores. Dommerne tæller lystigt med på omgangen deroppe, og lad os se, hvem der kommer først ud af starthullerne og ned i båden. Og der er Profus her i krise. Studenterlaget. Studenterlaget. Tændt efterfulgt af Biceps Maximus, altså idræt. Nej, men der er... Profus er i krise. Tandlægerne går forbi Profus. Børsten 2 og først ned. Maximus, nej, en flot skiftning for Apollonia. Studenterlaget og Biceps Maximus. Studenterlaget havde en vidunderlig skift. Og det er fuldstændig dødt løb i øjeblik mellem idræt og de grønne. Tandlægerne er oppe. Det skal lige siges, der kan jo give strafomgang, hvis det sprøjter for meget ud af munden. Som man siger. Når man drikker øl. Og det er muligvis det, at Biceps Maximus bliver udsat for her. Profus ligger et Biceps helt... Maximus er tilbage i båden. Ja! Studenterlaget tilbage også og klar til at smide deres tredje holdkammerat op i båden om et øjeblik. Tandlægerne og skolelærerne og er helt væk. Maximus skifter som de første. Maximus er tilbage. Og studenterlaget er nu nummer 2. Tandlægerne og Profus ligger og roder rundt nede på en fjerdeplads i øjeblik. Og se nu idræt. Ja. Idræt er det førende hold PT. Har jo vundet tilbage i 2002. Skal de 16 års tørke være overstået? Studenterlaget. Det ser ud som om, at studenterlaget lige tjekker båden imens. Hælder vandet af den, som helst se. Og så har vi idræt. Idræt på vej tilbage til at tage deres fjerde deltager i båden. Fjerde deltager i båden hopper i for idræt nu. Og det er den kvindelige deltager. På vej tilbage er studenterlaget også. Studenterlaget virker rådvild. Og så har vi... Tandlægerne. Apollonia for tredje plads. Børsten 2-0. Og Profus virker i øjeblikket ikke som en vinder. Men det er i øjeblikket. Meget kan ske. Her har vi så... Ej, allerede nu er idræt i gang med at snore. Og idræt i øvrigt i takt til musikken. Ja, der ser hun også kan hoppe ned i båden. Nej, nu er der krise. I takt til musikken. Hun bliver ved, hun er iskold. Hun hopper ned i båden, hun rammer den. Og så har... Kom så, idræt, prøv at se. Du dæmter lavet store. Ens øjne. Jamen, hun virker også en smule tindet i øjnene. Det er ikke det blik, man vil have senere. Ej. Sådan. Og idræt har deres sidste mand i båden. Den sidste mand i båden. Idræt afgenføring. Det ligner en idræt i finalen lige nu. Det ligner ikke en tandlæge i finalen lige nu. Og skolelærerne er helt væk fra bestillingen. Det plejer de jo også at være, men at det lige skulle være dag, de også gik ned, er jo helt forkert. Ej, der har, er... Ej, det er smukt. Prøv at se, hvordan at der ikke gives op for Profus. Og hun vælger studenterlaget endnu. På vej tilbage, mine damer og herrer. På vej mod en sikker sejr. Biceps Maximus. Giv dem Maximus. En hånd, for her har vi dagens anden finale deltager. Ej, det er rørende scener. Og imens ser vi kampen om andenpladsen blive afgjort. Her måske. Studenterlaget har været væk i 7 år, fordi de ikke gad at rydde op. Men de tager en stærk anden plads. Er tæt på at... I heat nummer 2. Apollonia er lige efter på en bronzeplads. Bronzeplads til Apollonia. Og så synes jeg, vi skal dvæle et øjeblik ved Profus.
Se, kig derovre i båden. Nej, men se denne mand og se, hvordan han ikke giver op. Han er den, der skal undervise vores børn i matematik de næste mange år. Måske eller en bygningskonstruktør. Han ligner måske også mere en historielærer. Og nu er han... Nu er han i mål! Og igen er det rørende scene, når vi ser... En flot, flot, flot fireplads. Hold kæft! Mine damer og herrer, giv en stor hånd til finaledeltagerne fra Biceps Maximus på bane nummer 4. Idræt, giv en stor hånd. Så har vi jo altså to finaledeltagere. Vi har Umbri. Ja, tak. Og vi har så Idræt. Det har vi nemlig. Det kan godt gå ind og blive hadets finale. Det er lige nu to meget, meget stærke hold. Og begge hold, både fra heat 1 og heat 2, arrogante opvisninger, Anders. Ja, men det er også... Arrogant. Jeg har set, men jeg vil ikke begynde at sætte nogle navn på, men jeg har set svagheder på begge hold. Til gengæld er vi klar til at præsentere dem, der skal i hit nummer 3 om et øjeblik. Og det er et fuldstændig absurd. Det har jo allerede nu blevet kaldt hadets hit. Det er humbug, det er PF, det er psykologi, og det er fut. Det er fire sindssygt stærke hold. Vi er klar til at præsentere dem om et lille øjeblik.